nu. Hey YouTube. I dag så spiller noget inde på Lånes. Og i dag... Nej, vi spiller sgu ikke på Lånes. Gider ikke. Vi spiller på... Ej, ved I hvad? Jeg kommer sgu lige tilbage lige om lidt. Ja, jeg skal lige ind på min singleplayer. Så jeg kommer lige ind. Så er vi tilbage, og nu er vi kommet ind på min singleplayer. Ja, downloadet en. Ja, det er Sarkis. Jeg tænker med, at vi... Jeg ved ikke. Jeg kigger lige lidt rundt, for jeg har ikke set den før. Jeg downloadede den tilfældigt. Ja, jeg lægger her. Fuck, jeg lægger netter. Ikke mere. Så der. Okay, jeg tror bare, at vi smutter den der vej. Det. Så. Nu er jeg læk. Nå. Så de spade, der er man subbet. British School, name tags. Der er lige skader. Hvad er det? Fordi vi har siddet touch. Okay. Silke touch. Her kigger vi. Her. Bedre. Okay, for jeg se en lille smule. Jeg kan se hele herover, ved jeg ikke, hvad der er. Der overhovedet... Ja, der er lidt derovre. Men jeg tror, vi slutter den her episode af. Det har været en lang dag for mig. Så jeg siger Frederik siger, eller X-Fred siger, hvad siger han? Kan I gætte det? Han siger. Peace out.